Vi skal i gang med et eller andet, som ganske rigtigt ligger et eller andet sted mellem Afghanistan og Cuba. Det er jo ikke hørt før, det her, den her måde at lave musik på. Fordi vi har altså instrumenter, som ikke normalt spiller sammen. Jeg har ligesom lavet et setup, der er meget åbent på en eller anden måde. I mange af numrene er der mange ting, der kan udvikle sig forskelligt, alt efter hvordan det lige går på dagen og hvem der tager den. Tak for i aften.